Harald. Hvad så, Harald? Hvordan går det? Fint. Skal du have et lift? Nej, tak. Jeg bliver hentet. Og det skulle heller ikke være flere derinde. Hvorfor er I altid så mange inde i jeres biler? Det er godt for miljøet. Prøv at høre. Jeg skal have mine penge, Harald. Må jeg lige have lov til at komme ud først? Jeg skal have de penge, Harald. Okay? Skal jeg i hvert fald bruge en uge. Skal du have en uge, så er vi enige om, at sukkeret er op til 3,5, okay? Men du skal høre dine renter, ikke? Hvad er det, Harald? Husk det.